Navngivning af alkaner. Alkaner er mættede karbonhydrider, også kaldet kulbrinter, fordi den kun har carbon og hydrogen. Alkaner er en enkeltbinding i modsætning til alkener. Det mest simple alkan kaldes metan. Alkaner driver vores samfund, når det bliver forbrændt. Her ser vi et eksempel på en enkelt alkan, som er nemmere at regne ud. Vi skal finde ud af, hvad den hedder ved at navngive den. Så vi har vores carbonatomer og vores hydrogenatomer. Vi finder først den længste kæde. Man skal være opmærksom på at have det laveste tal som muligt i sidegrenen. Så vi tæller og finder den længste kæde, som er på 6. Og vores sidegren er på 3. Først tager vi og finder ud af, hvad den længste gren hedder ved hjælp af vores skema. Skemaet bruges både til navngivning af sidegrenen og den længste kæde. Den eneste forskel i skemaet er den sidste del af ordet. For at finde sidegrenen sætter vi YL på i stedet for AN. Altså til slut på ordet. Den længste kæde er så heksan, og så finder vi ud af, at vores sidegren er, og den er 3, så vi kalder den etyl. Altså bliver den samlet kaldt 3-etylheksan. Vi vil nu navngive en lidt mere avanceret alkane. Vi starter med at finde de 3 sidegrene. Den første er en stor med 2 carbon, og så er der 2 små med 1 carbon i hver. Så starter vi fra den ende af kæden, så hver sidegren har det mindst mulige tal. Så de 2 små sidegrene har tallet 2, og den store har tal nummer 4. Vi ved så, at kæden den er 6, og kan derfor finde heksan og skrive det bagerst i vores navngivning. Vi skal nu finde de 2 sidegren, og der ændrer vi jo bare på endelsen fra AN til YL. Den store har 2 carbon og hedder så etyl, og den lille med 1 carbon hedder metyl. Vi starter med at skrive heksan bagerst. Når vi så skal skrive vores sidegren op, så skal vi sætte dem op i alfabetisk rækkefølge. Vi ved, at den store sidegren hedder etyl, da der er 2 carbon i den sidegren. Den har så nummer 4, og der skal stå 4 foran, fordi der er 4 carbon i kæden foran. Vi skal nu skrive de 2 andre sidegrene ned, metyl, og vi ved, at det står ud for carbon nummer 2 i den store kæde, og derfor skriver vi 2,2, da der er 2 sidegrene. Der er 2 metyl, og derfor hedder det dimetyl. Hele vores navn hedder nu 4-etyl 2,2 dimethylheksan. Man kan så også skrive den på en lidt anden måde, som er lidt nemmere at overskue.